der var noget her. Kan jeg bare lige se, om der lyd på? Yes, og det var der. Og så skal vi lige have drejet den om. Sådan der, jeg undskylder jer, så den lige kommer ind i skærmen helt. Sådan der. Og så sidder vi lige og venter lidt. Men i mellemtiden kan jeg jo lige få rettet mit skærm til her. Sådan der måske. Og jeg skal ikke have... Hvor fjerner jeg den her? Der. Sådan der. Ja. Det er fordi, jeg havde ekstra lys på, på telefonen her. Så kan jeg jo lige rykke min måtte en lille smule her. Så den nogenlunde ligger i midten. Sådan der. Så er det bare mig, der skal sidde i midten. Det er måske for meget. Vi tager den der. Så. Og så lægger der sådan en lille fin dejsæt hernede foran mig. Vi skal jo ind og se, hvor mange der har deltaget i min konkurrence. Sidst da jeg kiggede, var det kun én. Og det var jeg jo lidt ked af. Det er min smukke mand, der lige i starten der. Sådan der. Og vi sømmer også live der. Nej. Lad os se. Der er ikke nogen, der har sat op efter, jeg har skrevet. Det var også lidt sent, at jeg lige skrev under det der. Men jeg ved, der er en, der har skrevet under det her billede her. Og det vil jeg gerne godtage. Og det er Anne Mette Munk Jensen. Men nu venter vi lige 4 minutter og ser, om der er nogen, der sætter op. For ellers har Anne Mette Munk Jensen vundet det her. Nu får vi lige at se. Det kan jo være, at der kom noget op jo. Man ved aldrig. Og vi kan også lige sidde her og vente på, hvad folk de skal komme på. Jeg kan lige rykke noget i det her krimskrams her. Kan vi bare sidde her og kukkelure? Det var lige tidligt nok, jeg lige lukkede på her. Skal vi se her. Det er jo slet ikke midten, det her. Jeg skal lige have den her lidt længere op ad, tror jeg. Sådan der måske. Nej, det var så for meget. Det er typisk noget. Vi prøver der. Det er okay. Og jeg prøver lige igen. God aften, god aften, god aften og velkommen til. Jeg håber, at jer, der kigger med, at I også lige skriver hej. Det vil jeg da gøre mig super glad, så jeg ved, at I kigger med. Jeg skal lige se, om der er kommet nogle nye meldinger her. Det tror jeg ikke, der er nemlig. Lad mig kigge her. Nej. Nej.
2 minutter endnu. Alt kan ske på 2 minutter. Let's see. Lucy. Hvad er det, pige? Hvad er det? Hvad er det? Du er fin. Du er fin, det skal. Det er lige min tæve, der lige pjublet. Jeg tror, hun drømte om et eller andet. Det er stadig kun mig, der har kommenteret her. Og her er det stadig Annette. Jeg går ind lige her om et øjeblik og trykker, at man ikke kan deltage mere, så I skal være hurtige. Lynende hurtige. Jeg synes godt nok, det er en sjov belysning, der er kommet på min skærm her. Jeg synes, der er meget hvidt her. Men på skærmen viser som om det er gult. Okay, folkens. Klokken, den er 8. Og lad os se her. Jeg går ind og fjerner kommentar her. Og det er stadig kun mig, der har kommenteret der. Og her går jeg også lige ind og fjerner kommentar. Sådan der. Så den heldige vinder i dag er Anne Mette Munk Jensen. Tillykke, Anne Mette. Er du så lige at sende mig en privat besked med din navn og adresse? din navn har jeg, men ikke din adresse. Så lige at sende din adresse til mig. Så får jeg sendt den her afsted her i morgen. Og tillykke. Det var godt, vi fandt en vinder. Der er nok nogen af jer, der vil synes, det er underligt, at I ikke har hørt noget med en månedens engel. Men jeg tænker i og for sig, at jeg har en gave for hver eneste dag fra nu, altså fra den første dag og så til og med den 24. Jamen, så synes jeg ikke også, at vi skal gå op i månedens engel. Jeg vil hellere gøre det sådan, at fra måske fra januar, måske fra februar, at vi finder en månedens engel. Så det vil sige, når det er januar forbi, så kigger vi så. Det tror jeg nærmere, vi gør. Nå, men vi skal i gang med nogle ting her. Som jeg har lovet, så skulle vi lege lidt. Jeg har fundet sådan noget plastiklåg her. Jeg tænker, at vi skal have lavet om til nogle små tags. Så det første, jeg vil gøre, det er selvfølgelig at finde min saks her. Og så vil jeg lige klippe dem over. Sådan, så vi lige har en lige linje og ikke de der kanter her. Her. Jeg var lige ødelagt hernede i den her ende, det er derfor jeg lige sprang den over. Vi skal have lavet nogle juletricks. Og jeg tænker, det kan jo sagtens være nogen, som man kan putte på en gave. Eller man kan gøre det, at man tager den og putter på juletræet, hvis man har lyst til det. Og jeg skal også lige skynde mig at sige, at det er sidste gang, at jeg kører her om aftenen, fordi jeg er jo i gang med at lave den der junk journal også, og den lægger jeg på hver dag, så vidt det er muligt. Ja, jeg skal lige have min, kan se her, den er vendt at skrive den her, så jeg tænker, at vi tager lige noget, hvor mange har vi her, jeg har fået et stykke her. Det går ikke noget. Vi kan godt lige tage ned på den her. Og så finder vi lige en skære her. Fordi så kan vi bruge den som skabelon. Vi skal lige vende den rigtigt. Sådan der. Og jeg tænker, den skal måske være 2,5 tomme måske. Vi siger 6 cm.
Så kan alle være med der. 6 centimeter. Og så vil jeg gerne have et lidt sjovt tag. Så vi siger lige her. Vi siger 11 centimeter. Man kan jo stadig bruge det her som et tag bagefter, hvis du er der, hvor den ville jo. Vi tager lige en blyant, den havde jeg liggende herovre. På sidst har jeg lige brugt den her. Og vi lægger lige den her væk. Vi tager min lineal her. Nu ved vi jo, at den her den er 6 cm. Jeg kan lige se, om den kan komme noget op her. Det kan den godt. Sådan der. Så lægger vi den ind her. 6 cm. Vi har 3 her. Sådan der. Og så finder vi her 3 cm op på begge sider. Sådan der. Så laver vi lige sådan en her. En streg henover. Okay, nu skal de fjerne den, der ellers kan man ikke rigtig se, om man godt lide det eller ej. Det virker også forkert. Jeg prøver lige her igen. 3 cm. Ah, den skal altså lige være en tand henne. Sådan der. Så det er den øverste, vi skal bruge. Det bliver bedre. Sådan der. Yes. Og så finder vi 3 cm ind her. Husk, det her det er kun en skabelon. Sådan der. Nu har jeg fundet midten hernede. Så nu vil jeg godt have den tegnet ud til den her spids, der sidder herude. Så jeg sætter min blyant, hvis jeg ellers kan her. Herude på spidsen her. Og sætter den der ned til der. Sådan der, og så kører jeg ned. Det samme gør jeg så også her. Nej, nu gjorde det derfra. Det var her fra den her spids her. Nu må I holde. Det er herfra. Ud til spidsen der. Sådan der. Det var derfor, vi skulle ind og finde den herinde i midten jo. Pia. Sådan gør vi også her. Nu skal I ikke tage alt det der kryds der. Sådan der. Jeg klipper det lige af en gang. Bare sådan, så vi ikke bliver mere forvirret over det. Sådan der. Den smider vi ud. Den prøver vi siden af skraldespanden. Sådan der. Så har vi vores skabelon her. Og så tager vi den her. Jeg ved ikke, om man kan skære, eller hvad hedder det, klippe ovenpå. Åh, den blev meget lige den der. Det var da bare godt gået. Vi ser, om vi kan klippe den her også. Jeg bliver nok nødt til at have den herinde på. Godt, man skal også tage en klips eller et eller andet at holde på. Nå, skidt pyt. Og så klipper jeg enden af her. Sådan der. Og vi skal have klippet. Det man kan gøre, det er, når man har den sådan her, kan man bare klippe den lige op her, hvor langt op man godt vil have den. Der hvor man føler, at det er godt nok til, så vipper den op her. Og så klipper vi op. Så er det lidt vigtigt, at vi fanger skraldespanden med den her, så min killing ikke kommer og får slugt den på en eller anden måde. Eller for den sags skyld min hunde. Sådan der. Så har vi sådan en her. Et tag her. Lige til at starte med, putter jeg lige den her udenpå her, så man lige kan se, at der er et tag. Altså, bare se her. Den er her. Jeg kan se, at I har skrevet op på min telefon, men jeg kan ikke se det her på min iPad. Det var da mærkeligt. Jeg skal lige se, om
om hvad jeg kan gøre her. Vi prøver lige igen at få den op, så kan det være, det kommer. Lad os lige se. Ja, nu kommer det. Hej Rikke og hej Helle. Og god aften til jer. Nå, men nu har vi jo lavet det her lille tag her. Så gør vi det, at vi tager... Jeg lægger det andet væk her. Sådan der. Skubber lige det her lys op her. Det fylder lidt for meget på kontoret, skulle jeg til at sige. Ja. Så har jeg fundet den her frem her. Den til at glatte ud med. Fordi jeg tænker, vi skal have noget krimskrams på her. Og der det var altså en rigtig god idé, men de har noget hvidt karton i baggrunden. Jeg skal lige se her. Det er også, at vi kan bare bruge den her. Det kan vi også godt. Vi bruger den her. Ja, vi bruger den her side her. Sådan der. Vi kan lige også tage det her. Så tager vi den her. Og så har jeg sådan noget sjov tape. Sådan en her, der sætter sådan nogle små prikker på. Men det er kun midlertidigt lim. Det er ikke noget, der sidder fast. Så det jeg gør, det er, at jeg prøver lige at se, om jeg kan sætte det på det her. Det kunne jeg godt her. Så vender jeg den lige om, sådan så den sidder fast på den her. Sådan der. Og så skal vi bare have den her på her. Der skal vi nogen. Der bliver nok nødt til lige at tegne op her, at vi har den her. For ellers kan jeg ikke helt se, hvor det er, at vi har den. Fordi vi skal kun lige have det oppe her for oven. Tænker jeg bare heroppe. Så jeg tager noget modeling paste. Og nu prøver jeg lige at lå på den her, og sætter den lige væk. Sådan der. Og vi skal jo lige have det op en gang. Det kan godt være, at vi bare kan gøre det med den her måske. Lad os prøve. Det er sådan noget tyk noget her. Så nu kigger vi her, og vi har vores tag lige der. Så jeg tænker, at vi gør sådan her og trykker ned her. Der. Lad os løfte og kigge. Ej, det blev flot. Det blev rigtig godt, det her. Så var det ikke nødvendigt med den anden der. Kan vi godt lige lægge den væk. Og så kan vi bare lige fjerne nogle af dem her, som ikke blev så pæne. Og der er det jo heldigt, fordi nu gør vi det jo på plastik. Så det er meget nemmere at pille af. Sådan der. Med lidt god vilje her. Det kunne også være, at man måske kunne gøre det med fingeren. Det kan man også godt. Sådan der. Det er Fino Bambino. Det kan være, at jeg egentlig også bedre kan se, hvis I skriver her på min telefon. Jeg prøver lige at gå ind og kigge. Jeg er i hvert fald muted her, så jeg håber, at jeg bedre kan se det der. Sætter vi den her op. Sådan der. Okay. Det kan vi så lige pille af her. Og så imens den her, den tørrer, så laver vi lige noget blomsterværk, halløj. Jeg tænker, vi skal have lavet sådan en julestjerne. Så vi tager lige det her væk.
over til siden her. Vi skal lige bruge det hvide her. Så skal jeg lige passe på plastikken her. Den lægger jeg lige op i min... Jeg har taget sådan en her mød kasse, jeg bare lige fandt. Og ja, det kan være, at vi lige skulle tage noget af vores glimmer her, imens der stadig er vådt. Bare lige sådan lidt rundt omkring her. Ikke for meget. Bare lige sådan. Så det giver lidt. Sådan der. Så har vi fået lidt. Paste det tørre. Lige så hurtigt, som det plejer at gøre, om det er papir eller ej. Det burde have samme effekt, samme tørre tid, men vi prøver at kigge på det. En ting, man bare ikke må, det er, at man må ikke tage sin varmepistol over på det der plastik der, fordi så smelter det altså. Og så er det altså ikke til at få ryddet brud på igen. Jeg skal lige have fundet en vådserviet her. Jeg skal lige have taget den her af, og så min stencil. Sådan der. Den skal vi prøve med lige nu. Den kan vi lige tage der. Og den tager vi bare af her. Det er okay. Men det skulle gerne tørre lige så hurtigt, som var det bare papir. Jeg kan godt se, at jeg har brugt den her til noget andet. Skidt pyt. Vi sikker der den der til side. Og så lægger vi den her om. Sådan der. Så skal vi lige have skåret. Jeg ved, om jeg kan få sat den her ind her. Jeg skal lige have skåret den her i en mindre størrelse her, så den kan komme ind i min skæremaskine. Jeg har bare lige fundet den lille frem. Lad os se her. Her. Så gør vi det bare sådan her. Og den dice, jeg har her, det er den for Dailene. Fra sidste år. Den ser sådan her ud. Så skal jeg lige prøve at få fat på den her. Sådan der. Den er her. Sådan en julestjerne. Der er små blade i, og sådan nogle små dutter, man kan putte i. Men jeg vil hellere have sådan nogle små stenet i. Men vi skal jo også have nogle blade, jo. Så vi tager også de her blade dejs der. Sådan der. Så finder jeg lige min lille skære her. Good. Jeg finder noget grønt karton. Det har jeg lige her ved siden af. Har lige der. Sådan der. Og så skal vi lige have den her. Jeg ved ikke, om den kan sidde lidt fast på det her. Jo, det kunne den godt. Super. Nå, vi starter med den hvide her. Den burde kunne gå lige igennem. Sådan der. Ja, det var så let. Men nu får vi jo tjekket lige her om lidt, om den nu også gør det. Jeg vendte den forkert. Det er ikke den her arm, jeg plejer at gøre det med. Jeg kan slet ikke... Jeg har ikke kræfter nok i min venstre arm til at gøre det. Vi prøver lige igen her. Eller så tror jeg faktisk, at det her papir det er måske for tykt. Det kan da godt gå igennem, ikke? Det kan det ikke, nej. Det tænkte jeg nok. Så jeg er spændt på at se, om vores blomster overhovedet kan gå ind. Ellers må jeg bare lige have en af de andre. Vi prøver lige igen her. Den burde kunne gøre det i hvert fald, fordi der er altid lige en lille kant ekstra udenpå her.
Og så må vi lige vente den om, og så skære bunden her. Det bliver spændende. Lad os håbe, at vi kan. Ja, så løber den der fri der. Så hvis vi gør sådan her, rykker den lidt fremad der. Og den der lidt der. Så kører vi bare den ind den anden vej. Sådan der. Så burde den være der. Lad os tjekke. Vi kunne også bare have lavet en rød julestjerne til den her, men jeg synes bare, at hvid er pænest til hvid. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er lidt vild med det der hvide og sølv. Jeg tager lige min dut, så jeg kan få min blomster ud her. Sådan der. Og så er det smart, at det hele er, at den laver sådan nogle kanter ned i med det samme. Det er rigtig fedt. Det er super fedt. Altså den laver sådan nogle, ligesom en embossing halløj. Så man skal ikke emboste eller noget som helst, ligesom Tim Holst. Det var da utroligt. Kom nu her, lille vand. De er noget svære at få ud, kan jeg lige hilse at sige. Det er minusset af dem her. Fordi der sidder ikke nogen at prik på der ved selve blomster. Siderne eller bladene, eller hvad det hedder. Blomsterbladene, hvad hedder det? De der. Siderne der. Det er det, der jo. Så vi lige dem der, dem lægger vi lige herover. Og så skal vi lige have nogle grønne blade, tænker jeg. Og de behøver jo ikke ret meget, så der kan man bare godt lige klippe her. Og så kan man selvfølgelig bare huske at vente den anden vej, ikke? Jeg er jo en tosse til det der med at vente det forkert. Sådan der. Og så tager vi lige vores blade her. Puh, jeg kan godt mærke, at radiatoren er tæt herovre. Jeg skal lige have min trøje af. Puh, her. Der hvor jeg filmer, der har en radiator lige hernede. Men når jeg sidder, ellers sidder jeg herovre på den anden side her. Og der er ikke nogen radiator. Der kan godt være lidt koldt. Nu sætter jeg den der op. Og så tager jeg lige noget lim på mine dem her og på bladene. Nå, de havde ikke faldet så ordentligt her. Kan I bare se her. Når man tager de her blade her, og der er de her revner ned igennem her, så kan man lægge dem op på en måtte, og så kan man cisellere på dem. Det vil sige, at man bruger sådan en rund kugle her. Det går nok lige nogle af de store, jeg fik fat på der. Men jeg har ikke nogen af de der måtter her. Så det jeg gør, det er, at jeg tager den bare ned. Den kan heller ikke komme ned i. Ja, den her kommer ned i. Den helt lille af dem måske. Den kan heller ikke. Nå, men så tager vi den her. Den ved jeg godt kan. Og så laver vi bare nogle mærker ned i her. Nu skal I bare se lige om lidt. Det bedste er at lægge den op på en måtte, så man lige kan gøre det på den. Men efter jeg rykkede rundt, så kan jeg ikke huske, hvor halvdelen af mine ting ligger. Det er bare så typisk mig, det der. Au. Min finger. Man skal ikke trykke så hårdt, så den ryger igennem. Og ned igennem ens finger. Det skal man ikke gøre. Sådan der. Vi sætter dem her væk. Så jeg ikke kommer galt afsted. Det gider vi ikke. Sådan der. Og sådan der. Okay, man kan ikke se det rigtig godt. Men kun på den ene her. Hov.
ikke se det helt vildt godt. Men det er okay. Det kan bruges. Vi fjerner lige den her. Og så fjerner vi også lige dem her. Sådan der. Men det er simpelthen sådan et simpelt tag at lave det her. Og det er bare så pænt. Se her ved de her halløjer her. Der plejer jeg lige at bukke op her. Og så lidt ned på de andre, hvis det kan lade sig gøre. Sådan, så den får lidt skæv bukninger, hvis man kan sige det sådan. Sådan er. Se, så ville det være rigtig godt, hvis jeg så lige har den der pude der. Har jeg gemt en hernede i? Mon. Nej, det har jeg ikke. Og hvad øv. Nå, men ellers ville jeg have taget min tessellationskugle her. Og lige kørt ned i på den der måtte der. Jeg kan gøre det ned i hånden her. Bare lige gøre sådan her. På dem alle sammen. Hov, den skal lige vende sammen. Den skal vende rigtigt. Sådan der. Fordi så har vi så dem der, hvor der vi så bukker ned bagefter. Sådan. Og det gør vi så lige ved alle blomsterne her. Men nu er jeg jo altså ikke ekspert i at lave blomster. Der vil jeg anbefale, at I ser på Mette Janni. Hun er ekstremt dygtig til at lave blomster. Det kan jeg slet ikke. Jeg er ikke den store blomsterpige. Jeg køber mig fra det. Hvis jeg kan komme af med det. Men når nu man laver en film, så må man jo også hellere lave blomster. Når nu vi skal bruge en blomster. Den her, den er jo dejligt nem, så det var dejligt. Sådan der. Og det samme gør vi så også lige med vores blade her. Bare bukker mænd her. Yes. Vi pakker lige dem her væk her. Sådan der, og bladeren er der. Og så lader vi lige dem væk. Nå, de gad simpelthen ikke være i alligevel. De faldt ud. Skal I pytte med det? Så tager vi noget. Skal jeg lige finde den her. Man kan bruge almindelig lim, og så drøs noget af det her henover. Eller man kan bruge noget af det her lim her. Det er glittermaling, hedder det. Det er ikke lim, det er glittermaling. Men nu har vi jo proppet noget på allerede med den her. Så jeg tænker, vi bruger den der også her. Så det vi gør, det er, at vi tager noget lim, putter på hånden her. Vi åbner den der. Vi finder lige et stykke papir, vi lige kan have nedenunder. Der har vi lige noget her. Hov, det er allerede faldet ud. Det var godt gået, synes jeg. Det må være forlovet af. Det skal vi lige have op her. Vi prøver lige her. Sådan der. Nej, Klaus, du skal ikke op i stolen. Hold op. Hold op, skal. Det er min lille killing, han vil op og ligge, tror jeg. Men nu må han lige vente. Men så tager jeg bare lige noget lim her. Stille og roligt. Og bare dupper på. Klaus, nej. Du skal ikke holde op af min stol. Og så er lige noget på den sidste, hvis vi kan det. Sådan der, og så hælder vi lige noget hen over her. Kravler han bare op i sofaen i stedet for. Prøver han at se, om han kan komme over til mig her den her vej. Men det kan han ikke.
Jeg har måttet blive nødt til at sætte en kæmpe pude, så han ikke kunne komme op over. Fordi mit soparrangement står herude, den her side her. Nå, vi tager den næste her. Dykker bare hånden ned på, eller putter bare limen på der. Sådan der. Og så hælder vi også bare noget henover her. Sådan der. Så er jeg også den klar. Man kan godt se, at der var ikke ret meget her på, så jeg prøver lige at proppe lidt mere på her. Jeg skal bare proppe ned i. Sådan der. Her måske. Der kom lidt mere på i hvert fald. Og det samme på den her. Det tør utrolig hurtigt på mine fingre eller på min hånd her. Så det er bare med at være lynende hurtigt. Vi brugte også samme teknik her på undervisningen i lørdags. Sådan der. Oh, der kommer meget på nogle af de her blade her. Så kan man bare lige tørre det af, hvis man vil det. Og på dem her tænker jeg bare, at vi lægger en streg ned igennem her. Og lige dupper bare. Sådan der. Og samme gør vi med den anden her. Og der dupper vi også bare. Sådan der. Så. Så har vi lige lidt her. Vi skal lige have sat dut på den her. Og husk, det her det er bogbinderlim, jeg har brugt her. Vi skal lige have bukket dem her igen. Man kan også gøre det på den anden side, også hvis man vil det. Det er helt op til en selv, hvad man vil. Kan vi have den der derovre, og så den sidste her. Og så skal vi lige have det her op i. Nå, jeg kommer bare ikke på det hele af. Skidt pyt med det. Jeg kommer til at blive glimmer girl today. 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 Ja, det er også lidt sjovt, når det er, jeg sidder og laver film på engelsk, så sidder jeg og snakker lidt dansk ind imellem, og når jeg laver dem på dansk, sidder jeg og snakker lidt engelsk. Det er godt gået, det her. Sådan der, så kan vi godt folde dem sammen der. Og så har jeg fundet sådan nogle små, meget, meget små perler her. Virkelig, virkelig små. Jeg tænker, vi putter op i til sidst her. Så vi tager vores lim her. Jeg skulle bare lige bøje dem lidt. Sådan der. Putter lim på den her. Og så skal vi jo prøve at sætte dem lidt for skudt af hinanden, sådan, så de ikke sidder direkte op i hinanden. Sådan der. Vi tager den næste her. Og igen på bagsiden af den. Og lidt på skudt af den anden her. Sådan der. For første gang har jeg lavet en blomsterflot. Hej Hanne, og velkommen til. Ja, bedre sent end aldrig, det er ikke engang liv. Og læg lige mærke til den blomst, jeg sidder og laver, Hanne. Jeg laver en blomst selv, helt selv. Og så putter jeg bare godt med lim i nede i her. Og så tager jeg mine perler.
lige hælder et par stykker op i hånden her, og putter ned på. Og så trykker jeg. Og så putter jeg lige flere på. Og så trykker jeg bare ned. Og så gør jeg det, at jeg bare lige vender den om min låget her. Så ryger det resterende af. Smart og smart. Så kan vi sætte den væk. Og så skal vi bare sætte vores blade på. Og så tænker jeg, at vi skal have en her omkring. Så der putter vi lige godt med lim på her. Så den anden her på. Og trykker ned. Anne skriver, tak for det. Den er meget smuk. Jamen, tusind tak, så. Tak, tak, tak. Og det samme gør vi med den her. Men nu er det jo ikke mig, der er specialist i det der med blomster der. Der vil jeg altså stadig anbefale, at I går ind og kigger på Mette Jannis. Fordi hun er altså rigtig, rigtig god. Hun laver også de der collage, eller hvad de hedder. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det. Og så laver hun også de der form blomster også. Sådan der. Så fik vi en smuk julestjerne her. Bare se. Den kommer lige op her. I nærbilledet her. Og den ser sådan her ud bagi. Men fin er den. Lad os så se på vores tag. Om det er ved at være tørt. Det er stadig lidt blankt endnu. Ja, det er stadig lidt blankt endnu. Så det tager nok lidt længere tid på plastik egentlig. End hvad godt er. Nå, men det gør jo ikke så meget, fordi vi skal jo også bare have proppet den her ned på den her. Så der hvor vi sætter den her, der gør det ikke noget. Jeg tænker, vi skal måske have den så langt op i hjørnet her, som overhovedet muligt. Sådan der, og det der grønne udenpå her. Jeg tror, vi gør det her. Sådan der. Og så lader vi den lige ligge et øjeblik her. Og så de der dutter, der vi puttede på ned under, eller bagpå. De er lige til at nuller væk. Men det vil jeg helst gøre, når det er, det hele er tørt her. Som I kan se her. Sådan der. Så vores tag kommer til at se sådan her ud her. Og så kan vi lige have proppet noget bogstav på her også. Eller nogle ord. Hedder det jo. Så lad os lige se, om vi kan finde et eller andet, der er fint. Lad os lige se, jeg har noget Tim Holst tekst heroppe også. Jeg ved ikke, om Nadjas kun er med fødselsdag. Håber du får en fantastisk dag. Det har også noget med fødselsdag at gøre. Håber du får en fantastisk dag, det er også det. Og sjove fødselsdagsidé. Det er fra NHH Design. Hun har også begyndt at lave ord. Så vi skal jo have et eller andet med Christmas-agtigt. Og der kan vi jo ikke rigtig bruge et fødselsdagstag jo. Jeg har lidt forskelligt her. Ja. Ikke noget med Christmas eller noget. Nej. Og det her, det er Marmy Small Art. Nå, men så må vi jo selv lave en, jo. Det gør heller ikke noget. Det kan vi godt. Så kan vi lige se, om hvad vi har lige inden for rækkevidde her. Jeg har faktisk den her, jeg brugt lidt tidligere. Jeg tror bare, der skal stå glædelig jul, den der glædelig jul der.
eller lige den her blok her. Sådan der. Og så sætter vi den bare på det hvide karton her, vi har ved siden af her. Sådan der. Og så finder vi lige noget sort blæk, det har jeg lige her. Så skriver vi bare god jul. Lad os se, jeg tager den lige lidt længere ind af. Sådan der. Knip jeg ned lige op bag. Trykker vi godt. Sådan der. Det står fint sammen. Sammen så. Og så tager vi lige min fine skære her. Jeg fjerner lige den her. Så vi ikke sætter noget oveni i det, og det vil være ærgerligt. Kan vi se her. Der. Jeg har lært med den her maskine her, at når man skal lave de der tekster, skal man kigge ned på de revner, man har hernede. Og have dem nogenlunde på samme måde, så man også har den på den anden side. Så, der. Fordi så kunne det gerne blive med lige meget på hver sin side, og det har det så med også. Ta-ta-ta! Godt. Så skulle vi så lave et lille tag, der kørte den vej. Eller en fane, eller hvad det hedder. Man kører lige den her ind her. Man kunne også godt gøre den anden vej her. Sådan der. Så. Så er det lige meget på hver sin side. Så har vi sommer en fin en her. Jeg tror, vi skal prøve noget her. Jeg tror, vi skal prøve at putte. Bare lige glemmer hernede for noget. Og se, om det er noget, som glemmer vil være med til. Vi prøver. Det ser da ikke så tungt ud. Så. Hvad er så det er bare på det der oppe i igen. Det er det eneste. Sådan der. Så. Har vi den til vores lille tag her. Whoopsie. Det er simpelthen ved at være tørt. Åh, det begynder at hjælpe på det nu. Super. Super, super. Det er nok ikke. Nå, så kan vi have den her hernede på neden. Det ikke ser meget pænt ud, at den sidder lige her. Vi sætter den fast her på. God nok. Sådan der. Glæder det jo. Så kan man gøre det, hvis man gerne vil bruge det her som et tag. Og man vil have det på sin gave, så kan man lave et hul heroppe. Eller så kan man lave hul hernede, og lade den hænge heromme, og så lige proppe
i det lille til og fra her på den her side her. Det kan man godt. Eller så kan man bare putte det ind imellem båndet, hvis man har lyst til det. Eller du kan proppe det, lave et lille hul, forsigtigt hul heroppe, midt i. Jeg kommer lige her, sådan cirka her midt i. Der. Og så kan man hænge den op på juletræet. Og når den er helt tør, så kan man også bruge den til i et lille bogmærk inde i, når man skal ind og lave julesmør, kan jeg lige bare lægge den inde i sådan der. Fordi den falder aldrig sammen på grund af, at vi har blomsten der. Så man kan bruge den på mange måder, det her tag her. Hoho, det skal ikke ryge op. Faktisk, jeg vil gerne have de der nuller duller af nu. Men jeg må vente med tålmodighed. Men den kom simpelthen til at se sådan her ud her. Du kan lige se her. Jeg tager den her bagpå. Så kan man måske bedre se. Sådan der. Okay. Super, super fin. Sådan, så har vi et lille tag. Det var en hurtig film i dag. Men som jeg også sagde til at starte med, det er, at jeg laver ikke flere film om aftenen her i december måned. Og det gør jeg ikke af årsag, at jeg har så mange film, jeg lægger på i løbet af dagen. Så jeg synes, det begynder at blive for meget for mig. Det skal jo gerne være hyggeligt og sjovt og alt det der. Så det jeg gør, det er, at jeg selvfølgelig pakker min pakke op. Så tager jeg bare billedet af den og viser den. Det er fra min pakkekalender for Helle. Helle Kær skriver, super flot. Tusind tak. Det er ikke den Helle, som jeg har fået pakkekalender. Det er Helle Romland. Og der er det sådan, at jeg bare tager et billede af den, og så sætter det op inde i gruppen, og viser, hvad det er, jeg har fået. Og så sætter jeg konkurrencen op, og så sætter jeg en film på, sådan så I kan følge med i den der junk journal, som jeg er i gang med at lave. Mit design team projekt. Og den sætter jeg op hver eneste dag. I hele december. Jeg håber på, at jeg når at blive færdig inden december. Jeg håber det. Men nu må vi jo se, hvad det bliver til. Og så trækker jeg lod om aftenen, og der filmer jeg så heller ikke. Det trækker jeg bare lod. Der håber jeg på, at I stoler på mig, at I tænker, jamen det kan hun godt gøre, uden at vi behøver at tjekke efter. Fordi jeg gør det jo selvfølgelig i jeres, eller for jeres skyld, jeg gør det. Men jeg bliver også bare hurtigt træt, når det er. Så vi gør det sådan. Og så må I bare have en super dejlig dag. Og hvis jeg lige føler, at der er lige alle, jeg godt kunne tænke mig at lave, og lige vise jer, hvordan man laver det, jamen, så går jeg selvfølgelig bare online. Og så håber jeg på, at der er nogen, der gider at se med lige på det tidspunkt, hvor jeg måske lige har lyst. Men have en dejlig aften. Husk, pas på dig selv. Der er ikke andre, der gør det. Og jeg lægger den her op på YouTube nu. Og for jer, der er med i konkurrencerne, I skal endelig huske at gå ind og abonnere på min film. Fordi at jeg dobbelttjekker. Er I ikke abonnent inde på min YouTube-kanal, så kan I heller ikke vinde præmie her i gruppen. Fordi det var det, jeg satte som et, hvad hedder det? Som en regel. Så ja. Men husk at gå ind på kanalen og sige abonner. Og vi ses. Hej hej.